Nico Jesse, og velkommen til Banished is out for mit headset. Det her, den her serie går ud på, er at jeg prøver nogle forskellige spil. Så ser jeg, hvor er nullen der. Så ser jeg, hvor vi der I gider se det, så jeg ved, hvad jeg kan filme til jer. Og så har jeg fået Banished fra Playgames, tak for det. Og jeg havde spillet det en gang før, og jeg ved, Ben spiller det, jeg ved ikke, om han filmer det. Og så tænkte jeg, det virker egentlig meget sjovt, så det kunne jeg egentlig også godt tænke mig at prøve at filme. Så ja, det har jeg tænkt mig at gøre. Og så har jeg tænkt mig at se jeres reaktion. Og hvis der er positiv stemning, så har jeg selvfølgelig tænkt mig at lave en serie. Hvad er det en fiskedok der? Den skal sådan her. Så ja, Banished stikker ud på, at man er en flok overlevende. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Som prøver at skabe sin egen by. Jeg er egentlig... Ikke for at blære mig vel, men... Jeg er okay til det her spil. Jeg har spillet det en del for at lære det at kende. Jeg har indtil videre overlevet 28 år. Det vil jeg sige er pænt meget. Jeg ved ikke om det er meget. Jeg har synes det rigtig, rigtig mange år. Og det er egentlig et meget hyggeligt tidsfordrivsspil. Og det kan jeg godt lide. Nu spiller jeg nu med mods, så jeg ved faktisk ikke, om der er slået mods til her. I så fald, så vil jeg slå dem fra igen. Men nu prøver jeg bare lige at spille lidt. Så kan jeg se heroppe, hvorvidt jeg har mods. Hvorvidt jeg har mods på her om lidt. Da jeg starter ud med at bygge en vej. Det gør jeg altid. Jeg har 20 minutter at gøre det her i. Så må jeg se, hvor langt jeg når på 20 minutter, eller om min by den når at dø. En rigtig klassiker for mig er, at min by når at dø. Det er kun ved noget at næppe, at jeg har overlevet 28 år på den anden. Nå, de bygger der, og det hvor? Der havde jeg valgt at lave noget. Hvad man skulle lave et sted til køerne. Jeg kan bare tage testen her. Nej, det kunne jeg ikke engang. Jeg har mods på. Okay. Nej, det sagde jeg ikke. Okay, der er mods på, det beklager jeg meget, hvilket... Jeg kan ikke huske, hvad min mods skal. Jeg tror faktisk, at min mods er i konflikt med hinanden, så de hjælper mig overhovedet. Nå, men mine byggere, de bygger, og mine køer murer, og mine... De her, de går rundt og laver alt muligt andet. Og så... Kan det være, at hvis jeg er... I de sidste 5 minutter har jeg lige tænkt mig at vise den by, jeg har lavet. Som jeg... den er færdig, den her. Jeg kan altid lige have en, der ikke arbejder. Fordi så går han og samler ting ind. Min gatherer er næsten færdig, hvilket er meget godt, fordi det bliver snart vinter, og så plejer min by typisk at dø af sult. I de sidste 5 minutter har jeg lige tænkt mig at præsentere den by, jeg selv har lavet. Og jeg vil give min personlige mening omkring det her spil, og så vil jeg høre, hvad folk siger til det. Hvis folk er helt vilde med Banished, eller ideen med det her spil, så har jeg tænkt mig at lave en serie, hvor vi ikke bruger mods, hvor vi ikke gør noget som helst, og vi starter helt normalt. Lige nu så starter jeg på easy, men så har jeg sat katastrofe og slemt vejr på. Men så vil jeg prøve at sige, at... Det jeg stort set altid gør, når jeg spiller Banished, det er, at jeg bygger de her to først. Fordi at den her, den samler rigtig, rigtig meget mad ind. Både vinter og sommer. Og den her, den så... Hvorfor er min by pause? Jeg bedre forstår, at der ikke skete noget. Og den her samler rigtig meget træ ind, som jeg skal bruge til brænde, hvilket jeg kan se. Jeg har ikke ret meget brænde. Så jeg skal faktisk bygge en brændehugger. Det her ting, man gør her. Det jeg normalt også gør, det er, at jeg fjerner den her. Fordi den er... Jeg føler, den er irriterende. Det gør så, at jeg ikke har noget brænde overhovedet. Så den skal faktisk fjernes forholdsvis. Så bygger jeg den her.
Hvis vi flytter de alle tingene fra den der hen på den der. Hvis jeg kan nå det, inden at folk begynder at være i brændenød, så sætter jeg den til igen. Og vi har snart fisk. Og sætter jeg... Så har jeg en bælter til at klare det her. Så sætter jeg 3 til at arbejde. Så sætter jeg 4 til at skaffe mad. Og 1 bygger. Noget af det, jeg også rigtig gerne vil hurtigt, det er at bygge flere huse, men jeg kan ikke bygge flere huse. Og den fejl rigtig mange kan lave, man skal være sikker på, at man har mad nok til at kunne håndtere flere mennesker i byen. I kan se, jeg har 13 voksne, jeg har ikke nogen studenter, fordi jeg har ikke nogen skole, og så har jeg 12 børn. Og det er alligevel en god mængde folk i starten. Den her, den skal også bygges, fordi jeg tror, hvis der går 6 år, man ikke har fået dyrene ind i en farm, så... dirty. Det vil vi gerne undgå. Så lige nu så venter jeg bare. Altså jeg venter bare på, at den her han er bygget hurtigst muligt. Nu har jeg ikke nogen til at gå og fjerne træerne, fordi jeg har fokuseret på at skaffe mad. Og træer. Det kunne være, at jeg skulle bede dem om at fjerne sten og muligt andet der uden skov. Det tager rigtig meget plads, hvis du har sten og iron. Til at ligge i vejen på der, hvor du prøver at lave en skov. Fordi det tager rigtig meget plads, og vi skal gerne have meget plads. Jeg plejer altid sådan at markere en god mængde ting, folk skal fjerne, når de har tid. Fordi også selvom de ikke er den her... jeg kan ikke udtale det. Totalt brugspladser her. De går nemlig bare og fjerner ting, jeg har markeret, skal væk. Og nu kan I se, at det bliver vinter, og nu begynder det at blive rigtig svært, og jeg har ikke noget... jeg har ikke bygget den her, nemlig. Hvilket egentlig er lidt skod, så jeg kan vælge den her, så kan jeg sige, at I skal lave den her. Så går de hen og laver den i stedet for. Og den får de rimelig hurtigt lavet. Fordi det tager ikke mere end få materialer, og jeg har materialerne til det. Jeg skal løfte mit ben her og bare sidde. Og så sætter jeg min eneste til der, fordi så har vi 2, der fokuserer på derhen, og de skal egentlig bare gerne en masse træer. 144 træer, det er jeg ret sikker på, der ikke er, men det tæller med træstøverne her. Som I kan se, så får jeg egentlig relativt meget, meget mad. I må aldrig nogensinde tro, at jeg har meget mad. Jeg har prøvet, hvor at jeg var... Oha. Jeg var omtrent de 100 mennesker i en by. Og så så kommer der det, der hedder nomader, altså folk fra et andet land, der vil ind i dit land. Og de vil gerne ind i mit land, og jeg sagde bare ja, fordi jeg havde 20.000 i mad til bare at stå, folk bare kunne tage. Og jeg tog imod cirka lidt over 30 nomader. Og vi døde cirka 2 år efter, jeg havde taget imod dem, fordi der var ikke mad nok. Fordi de skal jo også have et hus og et hjem, og det gik lidt for stærkt. Så der røg 40 års by. Jeg kan lige, man gemmer, inden man tager imod dem, så... Ja. Så vi har den her lille bitte by, og nu har vi kun 8 børn. Og den her er ikke færdig nu, og der er allerede gået 2 år. Nu skal jeg gerne, at de der kører ind i en folk snart. Det arbejder folk på. Vi gør lige sådan her, whoop-tidup. Så alle er enige om, hvad der er vigtigst at lave det. Så plejer jeg også at lave vej, fordi det gør, at folk går lidt hurtigere. Det er nogle helt kreative, jeg sidder og forklarer, hvad jeg gør. Og når min by så er blevet større, så udskifter jeg vejene med sten. Fordi så går de endnu hurtigere. Og så begynder jeg at... Så begynder jeg også at sådan, I kan se mit kort heroppe med, hvordan min verden ser ud. Så begynder jeg at udvide byen sådan rundt omkring i verdenen. Men har altid, altså jeg gør altid, for eksempel, nu ser vi, jeg er om på den her side af den her flod, den store flod. Så vil jeg normalt bygge min by sådan, enten på den samme side som mig, eller om på den anden side, og så kun have by på den ene side. Fordi så kan jeg nemlig have de her to til at stå og skaffe ting til byen. Så kan man også... skal lige prøve at se. Du kan lave et træhus, det er det vi har lige her. De er ikke særlig gode i længden. De her de er lidt bedre, fordi de lader sten, så de holder med på varmen, så folk de tager ikke så meget firewood.
Så kan man tage de her. I tilfælde af, at du så siger, at jeg vil gerne opgradere det her til et stenhus, så skal de have et sted at bo, og det gør man via den her. Eller hvis du tager mod med mader, så bor de også i den her, i en kort periode, indtil du bygger en klip. Så er der veje, stenveje, en bro. En bro bruger du for eksempel til at sige, at jeg skal over sådan et flod og sådan noget, sådan over her. Eller hen over en, hvis du nu går herop. Jamen, jeg vil gerne passere hernede fra og derhen-agtigt. Eller jeg vil gerne herfra til der, uden at skulle rundt om, så bygger man bare en bro. Og den her, den er en tunnel, den går igennem et bjerg. Rigtig der. Den kan gå igennem bjerge. Nogle bjerge, ikke alle bjerge. Det her er en ting, hvor de gemmer mad og uld og tools. Jeg burde faktisk lave en mine, det når vi til. Den her stockpile, det er den her. Au, min skulder. Okay, der fik pludselig rigtig mange af de her. Der er vi to til at bygge det her hen. Hvad var det mere, jeg ville sige? Den her. Den er rigtig, rigtig god, hvis din by er rigtig, rigtig stor, og du har rigtig mange af de her. Fordi så tager ham her rigtig meget af det, og så kan folk gå derhen i stedet for. Og det dækker et rigtig stort areal, hvor der kan være huse i. Den her placerer man heroppe et sted. Nu har jeg ikke lige noget sted, den lige kan stå. Alting skal være grønt inden for feltet, først og fremmest. Så den placerer man her. Og så kan man købe ting af sådan en båd, der nogle gange dukker op. Han er meget flink. Han kommer aldrig med det, man vil have ved dem, men. En brønd. Folk undervurderer, hvor vigtig en brønd er. Hvis der går ild i din by, og du ikke har en brønd, så brænder din bry. En by ned. Så er der en skole. En skole er rigtig god, fordi at hvis du uddanner dine folk, så vil de arbejde mere. Og bedre og sådan noget. Doktor. Det er også en ting, folk undervurderer, og så tager de noget helt andet, vi også når til her snart. Jeg skal skynde mig at gå alt det her igennem, nemlig. Hvis vi nu siger, at jeg ikke har nogen doktor, ikke? Den her er snart fuld. Jeg har stadig ikke lavet den der nu. Jeg når til det. Ja. Hvis du ikke har en doktor, der kommer sygdommen, så er din by også dømt til at dø. Den her er rigtig vigtig, fordi den holder oversigt over stort set hele byen. Kirken. Kirken gør folk glade og religiøse, og det er også rigtig godt. Kirkegård kan... Jeg ved det godt. Kirkegård kan gøre folk glade, fordi hvem kan godt lide at gå på kirkegård? Du kan lave en mark. Og du kan lave æbler og pærer og træer, og du kan få dyr i en fold, ligesom det jeg er i gang med at kæmpe for at lave herinde. Du kan fange fisk. Du kan jage hjorte. Hjorte. Og du kan lave en gatter, som går og henter for eksempel sådan bær og løg og sådan noget. Ham her, der hugger træ... Hold op, jeg ved det godt! Ham her, der fælder træer. De er rigtig vigtige, fordi træer er virkelig, virkelig vigtige at få vat på. Ham her, han kan godt lave medicin, men det er kun til sådan, for eksempel for kølelser og sådan noget. Hvis du nu siger, at hele din by får malaise, så kan ham her ikke hjælpe. Overhovedet ikke. Ham her laver tools, og ham her skal vi faktisk have bygget. Ham laver jeg lige der. Ham her laver tøj, der gør, at dine folk ikke fryser lige så meget. Du kan se, vi har 14 jakker tilbage. Ham her, han laver alkohol. Det gør folk glade, fordi hvad skulle man ellers bruge til? Det her, det skal jeg også lige have placeret. Det er en mine. Au, hvor pokker mit headset nu af. Det er en mine, det skaffer iron eller kul. Hvilket også... Hold op! Hvilket også er vigtigt. Ham her, han hugger sten. Der kan du sætte 15 mennesker til bare at stå og hugge sten resten af livet. Det er også meget rart. Det var egentlig bare det, jeg skulle gennemgå. Så kan du sige for eksempel, jeg vil godt have fjernet et eller andet, jeg har valgt. Altså, nu siger vi, jeg vil gerne have fjernet alle de ting lige der. Det er så godt. Eller jeg vil gerne fjerne bygningen, det gider vi ikke, så. Jeg vil gerne have fælder træer, jeg vil gerne have i fælder sten, jeg vil gerne have i fælder iron, jeg vil gerne have i sletter en vej, jeg har bygget. Jeg vil godt have i lade være med at gøre det, jeg lige har bedt jer om. Hvilket er meget praktisk, fordi jeg skal faktisk ikke fjerne de træer der. Og de er næsten færdige med den her, hvilket er meget godt, fordi der er gået 2 år, og de her køer skal altså ind i folk. Og jeg har snart, jeg skal snart vise den anden by. Men jeg vil gerne vise jer, hvor langt jeg personligt selv er nået. Nu bygger jeg lidt stenhus her. Det må jeg ikke. Bygger et stenhus der. Fordi det gode ved, at jeg har fået køer til at starte med. Fordi jeg ender rigtig tit med at få kyllinger. Og det hjælper mig ikke andet end mad. Men ved at få for eksempel køer eller får, kan man lave tøj allerede lige fra start. Og det er super, den her den er snart done. Så skal I prøve at se, hvad den så gør.
Altså hvis folk lige gad at bygge lidt hurtigere, så ville det altså heller ikke gøre så meget. Jeg kører lige de sidste 5 minutter ud, og så bruger jeg lige 2 minutter på lige at vise min egen by kort og kontant. På hvor langt jeg kan nå i det her spil. Nu ved jeg også, der er mods på, så det går lidt stærkere. Jeg ville personligt ikke være noget så langt, hvis det ikke var fordi jeg havde nogle mods, der sad og legede med mit spil lige nu. Nå, vi siger, at der skal være køer, og der skal være en til at passe. Vi har 8 køer ud af 49 køer, der kan være i den her kæmpe store stald. Det kan det normalt ikke være, fordi det her det er på grund af en mod. Så går mine køer i stallen. Psst. Køer! I går i fold, tak. Så går de derinde, så står de bare der. Så har vi en gut. Der plejer, altså man kan godt sætte flere til, ikke? Vi kan godt sige, at der skal være 2 til det. Så er der 2 til det. Så går han simpelthen bare i gang med... Åh, det er godt. Der man er blevet voksne der. Jeg har slet ikke arbejdet nok til mig, altså. Okay, ved du hvad, jeg pauser den her. Fordi det er rigtig vigtigt, at man sørger for at skaffe det basiske først, hvilket vil sige træ og sten og iron. Hvilket man kan gøre ved den her. Og ham her, ham der, og ham her, han er bare rigtig god generelt. Så jeg har tænkt mig at gemme det her. Det der, det er min by, så vidt jeg husker. Jeg har gemt filen, hvor min by dør, og filen, hvor min by ikke dør. Det her, det skulle meget gerne være. Vores by er altså Crisfieldbury. Jeg prøver lige at lukke den her. Jeg har gemt. Ja, det her er min egen by. Pause. Okay. Det der er med min store by her, ikke? Der er nemlig mods på. Den her by, det er rent kedsomhedsby. Når jeg prøver at tidsfordrive lidt. Ja, jeg er i gang med at bygge rigtig mange huse. Som I kan se, jeg har kun 9.000 mad. Det er ikke ret mange, når man tænker på, at jeg er omtrent næsten... Jeg er lige omtrent de 200 mennesker i min by. Og når det bliver... Nu er det så spring, så det er der, hvor jeg får mest mad ind i løbet af spring og sommer. Men I kan også se, at jeg har latterlig mange ting til at skaffe mad. Plus, at jeg har rigtig meget af alt muligt andet. Så jeg køber rigtig meget mad. Jeg prøver lige at lade den køre lidt. Så jeg køber rigtig meget mad af ham, der kører på den her flod. Så han kommer der. Så kan jeg lige prøve at vise det. Se, alt det her, det kan jeg sådan købe ting for. Det er ting, jeg har valgt. Så nu siger vi, at jeg vil gerne købe... jeg skal faktisk købe noget mad. Det var da ubelejligt. Vi siger, at jeg prøver at sælge alle de ting, jeg har. Og så ser jeg, hvad jeg kan få for det. Altså antal mad, ikke? Så vi siger, at jeg sælger 840. Der er ikke noget aventur, så det er jo super. Det er ellers noget af det, der sælger bedst. Whatever. Så har jeg 40 loks. Så meget af det... Nu er der så en, der døde. Stonecutter og Klosk. Ja, det sker. Så kan jeg så begynde at regne ud. Okay, hvis jeg kan få... Jeg siger, jeg vil godt købe nogle... jeg vil godt købe noget peber. Jeg vil godt købe alt hans peber. Så jeg køber 4.000 stykker mad. Og så vil jeg gerne købe... dine 100 mushrooms. Det her, det skal passe. Jeg kan ikke købe for mere, end hvad jeg har værd. Og så kan jeg så sidde og tage lidt tilfældigt her, indtil at der står 0 på suspekt 2. Indtil den siger, at jeg enten overbetaler med for meget, eller jeg giver lige præcis det, jeg skal. Det gør jeg nu. Så det køber, og så siger jeg farvel. Og så sejler han. Og så har jeg skaffet mere mad til min by. Jeg har skaffet over 4.000 stykker mad, der kan hjælpe min by. Fordi lige nu så er vi lidt nede i mad. Egentlig trist. Jeg har også rigtig mange builders. Jeg har slet ikke brug for så mange builders. Så jeg bliver bare ved med at bygge ting. Jeg har slet ikke brug for det. Jeg bygger bare. Og så køber jeg, fordi han, for mig der kommer han hvert år. Det er tilfældigt, hvad er det, jeg bygger en skole der. Så har jeg bygget en kirke mere, fordi vi er for mange mennesker. Vi ser. 2 ud af 2, hvorfor arbejder han så ikke? Hvorfor er der ikke nogen, der er med i den? Den er ikke fuldt op, den her kirke. Så mangler vi en lærer.
Jeg har tre skoler. Jeg har en skole der, der og der. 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 Som I kan se, jeg skaffer rigtig, rigtig mange fisk. For at sørge for, at jeg aldrig nogensinde kommer ned, hvor at min by dør af sult. Og så har jeg alle dem herude, der bare konstant skal skaffe mad. Jeg har 44 fiskere. Og jeg har 8, der samler bær og løg og alt muligt ude i marken her. Er de ingen snart færdige med den? De er jo ikke tæt på at være færdige. Og så har jeg i gang med at bygge nogle herhen. Som så skal igennem min stenvej transportere det her hele vejen tilbage til min by. Fordi jeg bygger by herhen. Min by kommer til at fortsætte herhen, og dernede det kommer til at være skov. Og så har jeg en kæmpe stor dam, hvor jeg fisker. Det må jeg godt. Så det er sådan den måde, jeg holder min by op at køre. Det er simpelthen ved hjælp af fiskere. Der er ikke så meget at sige der. Og hårdt arbejde, mere eller mindre. Vi egentlig bare... gør det her. Ja. Det var egentlig bare gør. Så er der ikke det store problem med... Og så... Det her, det er en, der fryser. Ham her fryser. Spence fryser. Vi kan lige prøve at kigge på Spence her, ikke? Nu, ja, han døde så helt. Han er en fyr. Han er næsten helt rask, og han er 20 år. Han har dårligt tøj, fordi jeg laver ikke tøj, åbenbart. Det ved jeg ikke helt, hvorfor jeg ikke gør. Han har de bedste materialer. Han er en samler, og han er uddannet. Er det nu Spence, der fryser igen? Nej. Og det samme med Arie. Hun er pige. Hun er hunter. Men hun har bedre tøj. Jeg ved ikke, hvorfor nogen af dem ikke har lidt så godt tøj. Det kan være... Får du se, jeg har ikke tøj, eller hvad? Sådan der. Nu burde jeg producere godt tøj for dem, altså. Men det er bare sådan mere eller mindre spillet fungerer. Det er rigtig, rigtig strategisk, og nu har jeg rigtig, rigtig meget mad igen. Det handler rigtig meget om at... Nu døde der en til en sten igen. Det handler rigtig meget om at vælge at gøre de jeg snakker pokkeren til i dag. Det handler rigtig meget om at vælge at gøre de rigtige ting i den rigtige rækkefølge. Nu kommer ham her igen, og jeg ved ikke, hvad han sælger den her gang. Se, så kan jeg købe stål og alt muligt lækkert. Der er ikke rigtig noget af det, jeg har brug for. Det kunne være, at jeg faktisk skulle købe noget mere mad. Men det kan jeg altså gøre, og det var egentlig bare mest for at se, om I ville være interesseret i, at vi lavede en serie med Banished. Uden mods, helt fra start. Og se, hvor langt vi kan nå i det her spil. Fordi det er rigtig hyggeligt tidsfordriv, det er slet ikke det. Altså, jeg synes, det er et hyggeligt spil. Jeg kan godt lide at spille det. Han er så ikke interesseret i noget alkohol. Eller har ikke noget alkohol på det. Jeg køber lige noget mad, så slutter jeg episoden. Altså, min by er helt vild med korn. Det håber jeg, I kan finde. Ups. Se, lige nu så betaler jeg for meget, og nu betaler jeg for lidt. Så kan jeg tilføje, fordi nu har jeg fået mere brænde. Og så kan jeg købe... Okay, det kan jeg lige prøve at vise jer, inden jeg også stopper. Jeg skal bare lige have købt det her først. Hvis vi nu siger, at jeg bare lige vil have 1000 af dem her. Okay, jeg ser ikke noget. Så sekunder. Jeg kan godt nå det. Okay, den her nu markerer... brems. Den her markerer, at der er folk, der gerne vil ind i min by. Der er 31 mennesker, der vil flytte til min by. Det er nu rigtig mange, så enten er sådan, vi gider ikke have noget mad, og det er sådan typisk mig lige pt. Men du kan godt tillade dem, og så flytter de sådan ind i byen. Og de er ikke uddannet, og de er egentlig mest af alt bare til besvær, hvis du ikke har sådan råd til at have dem boende. Jeg vil sige, normalt så ville jeg have taget imod dem, hvis det ikke var fordi de var så mange. Hvis de havde været 12, der havde sagt ja, så havde jeg sagt.
Men jeg har ikke ret meget mad. Hvis jeg sagde ja nu, så ville min by dø inden for de næste 2 år. Jeg vil ikke kunne skaffe mad nok til dem. Ja. Det var det, jeg ville fortælle om Banished. Og bare en kort resume af det. Så det er et rigtig hyggeligt tidsfordrivsspil. Jeg ved ikke, om vi skal lave en serie med det. Det er jer, der afgør det. Så tullu!